Velkommen tilbage til nye eventyr. Jo, yeah, det er det nye eventyr i Hardcore Minecraft. Det er sygt nice. Vi har fået en ny computer. Det har jeg fortalt om i The Factory, som vi nok har ude nu. Det ved jeg ikke. Ny computer, ny mikrofon, som I kan høre. Alt spiller bare. Vi efterlader os her, og vi skal have bygget en portal. En portal, ja. Yes. Og vi fik et godt råd fra en af mine gode venner, om at man kunne lave trædøre med sand ovenpå. Og så hvis der kommer monster og ødelægger, eller en zombie og ødelægger døren, så vil den falde ned, og så vil de ikke kunne komme ind. Det vil vi vise, men det kan vi så ikke, for nu har vi sten og jerndør. Der er ikke nogen grund til at sådan... Det er skide smart. Ja, det er smart. Brug det. Det var vist, jeg tror, spøgefugl eller hvad hedder han vist. Men han laver en ny kanal, så det er lidt lige meget at give ham credits. Men i hvert fald, tak for feedbacket. Nu skal vi i gang med at... Nå, vi har en amoral, vi har... Skal vi ikke lige lave en kiste, så vi ikke har så meget lort på os? Åh, jo, god idé. Jeg laver den. Har du træner? Ja, gider du ikke sætte den, fordi jeg har ikke plads i inventory til at sætte den. Ja. Så er det bare at fyre alle ting. Fyre den! Især de her to ting. Redstone. Skal jeg holder altså bare, hvad det hedder, diamantpickaxen på os. Ja. Vi kan bare finde en til dig også. Hov, tog du diamanterne? Der ligger nogen inde i kisten, to. Det gør der ikke hos mig. Er der ikke? Nej. Prøv lidt at tage imod. Nej, nu gør der pyha. Shit, mand. Træk vejret. Ja, virkelig. Okay. Okay, jeg varmer lige noget kylling. Chicken. Det kører seriøst bare flydende med den anden computer. Seriøst siger jeg, og så kører det ikke engang flydende lige nu. Det er lidt mærkeligt det her. Den er gal. Lækker du? Nej, det lækker ikke. Det var bare underligt. Nå, hvor skal vi lave portalen? Heroppe, ikke? Selvom det larmer, men... Hvor tit er vi i huset, helt ærligt. Det er jo... Vi gider ikke gå langt væk, jo. Nej, præcis. Det her, det tør jeg simpelthen ikke, fordi hver gang jeg gør det, så gør jeg det forkert. Det er... Jeg vil gerne. Okay. Skal vi ikke lave den i gulvet, sådan nogle af dem? Jo. Det er i hvert fald fire på gulvet, den vil jeg sætte. Nej, ikke fire. Jo. Nej. To af dem skal bare være sådan der. Okay. Men okay, du får lov til at sætte halvdelen, så sætter jeg den anden halvdel. Nu har jeg sat fire, så skal jeg sætte en mere. Hov, hvad laver du, Mads? Skal den? Nej, den skal helt op. Okay, se, det er det, jeg siger. Jeg kan ikke finde ud af at lave dem her. Nå. Det var jord. Værsgo, du kan sætte resten. Ups. Ui. Han ligger der. Så er det bare at tænde for den, du. Det har vi ikke noget at gøre med, har vi? Nej. Det er sådan noget, man aldrig kommer ud fra, faktisk. Men jeg tror nok, vi må nok have et eller andet dernede. Ja, vi har flint og stål. Ja. Jeg har det. Er du klar til, at vi sender den? Ja. Så skal vi lige være helt... klar med inventoryen, og så skal vi til... Og vi har faktisk klaret vores mål. Bum! Mål klaret, lydfrik nu! Super. Har du egentlig set den der, vi lavede? Det har du ikke haft tid til, Arne. Nej. Du ved ikke, hvordan lydfrik den lyder. Nej. Ja, det er det ikke. Nå. Nå, lad os hoppe den. Nej. Jeg skal lige have nogle af de her dyre ting væk. Nej, ups. Som resten af... Nu er der server lag på igen. Okay. Jeg tager heller ikke diamantpickaxen med. Okay, det er virkelig et dårligt sted, når portalen starter. Er det? Ja. Virkelig dumt. Kan du ikke tage noget jord med hernede, eller sten, eller sådan noget? Jo. Eller jeg kan også bare hugge noget. Jamen, jeg har... Men altså, jeg kommer derhen nu. Kan du tage nogle trapper? Trapper? Mm. Hvorfor i verden skal vi have trapper? Projekte. Jeg kommer lige ind og ser.
Jeg er det ikke bare at lave det selv, vi har sten? Ja. Eller jeg har så ikke træ nok til at tage den. Eller stier hedder det. Nå, stier. Wow. Fedt sted. Nej. Det er nok okay, det værste. Skal vi ikke have noget træ, så vi har lavet nogle Ej, jeg skal ikke bare lave en trappe ned, hvor vi har. Jeg prøver at se, jeg har her. Godt du har lavet den der. Der er et stack til dig der. Så går vi bare amok. Okay. Jeg dør, hvis jeg falder ned. Ej, vi har jo armor på. Jamen, jeg har ikke så meget liv. Nå. Jeg er faldet ned en gang. I took one for the team. Det er så mærkeligt, det jeg laver lige nu. Wow. Ups. Så det, var det pænt. Så det er med en fin indgang, det her, du. Virker den? Nej. Det er godt nok en... Det er det mærkeligste sted, man kan starte, jo. Eller til gengæld, så kan man se, hvorhenne vi skal hjem. Det er ret, ja. Nemt, det er ret nemt at se, hvor portalen er, når vi skal hjem. Helt ærligt. Seriøst, den har spawnet midt ud i luften. Og nu er det endnu nemmere at se. Hvor det vildt, det her. Jeg har ikke set noget lignende. Nå. Nå, men til gengæld, så er det nemt at finde denne her. Lad være at ramme dem der. Okay, skal vi gøre det? Var det egentlig også en mission? Nej, men vi kan godt sige, at det er en mission, og okay, slå til det lagger faktisk lidt lige nu. Jeg ved ikke, om det er serverlag, eller hvad der foregår. Åh, sådan der. Sorry, guys. Vi skal vel have en blaze. Okay, lad os bare slå til dem. Klar? Hvor er du? Nej, jeg er sindssyg. Ej, det... Åh, nej. 3, 2, 1... Løb! Ej, jeg er noob. Jeg er sygt noob lige nu. Jeg er meget. Og jeg kan ikke sætte vand, fordi... Nej. Det er smelt. Det tør bare ud her. Ej, shit. Ja. Jeg har ikke engang mad på mig. Nej. Jo, jeg har mad. Jeg har mad. Okay, hvorhen er du henne? Hvor du... Jeg er stadig henne ved spawn. Eller på tagen. Jeg bliver fuldstændig slagtet. Hey, du er der. Tag nok, pas på, hvor du sætter det. Jeg er virkelig, virkelig. Ja. Så kom der one. Kan man ikke bare slå til den der? Jo, men det er svært, når der er serverlag hos mig. Ah, shit. Ej, man kan ikke slå til den jo. Nå, men det er mega svært med serverlag. Hvad skal man slå dem med? Det kan vist være alt. Ej. Og der er sådan en guld ting. Og en borg. Jamen det... Mads, det er lige sådan det, vi skal op til, det missionen handler om. Ja, det. Ja. Vi skal have blaze rod, fordi uden blaze rod, så kan vi ikke få Eye of the Ender. Og uden Eye of the Ender, så er det svært at finde en stronghold. Ja. Og uden Eye of the Ender er faktisk umuligt at komme til end. Det du sagde. Fordi man skal bruge Eye of the Ender til at aktivere portalen til the end. Så det er en mission at få fat. Let's go up. Det er missioner for fat i noget blaze rod. Ej, virkelig, det må ikke ske det her. Åh, den er farlig, den der. Det har du godt have sagt. Jamen, jeg kunne bare høre det, mand. Nå, den der. Den er bølle. Den der, den er psykopat. Vi skal have fire resistance, hvis vi skal håndtere dem herovre. Nej, hvordan får vi det? Nu aktiverer den. Løb. Go. Sådan okay, ja. Pro. Hvor er den også tøset, hvad den er der heroppe? Okay. Den droppede derned. Hopper du? Kan du ikke sætte noget vand og så lige... Men det kan man ikke have nede, og så smelter det. Eller ikke. Vandet smelter. Så udtør det. Jeg henter. Vi skal også have burpil, så vi kan...
få få fjernet det der. Men der er der rimelig mange af okay, dem. Okay, jeg hopper. Shit, dude. In weather. Åh, jeg er virkelig fejl lige nu. Fik jeg et hit? Ej, de var sjældne. Seriøs, mand. Alt hader mig, den her. No. Skal vi ikke bare sige, få fat i den der rod der, og så komme væk herfra? Jamen, jeg ved ikke, hvor det er. Jamen, der var en, der faldt herned. Og jeg har fået. Har du? Nå, ja. Lydeffekt. Nu. Okay, tag den lige, så kan man rigtig se det. Ja. Ui. Men jeg sætter altså ikke lydeffekten igen. Det gør jeg sikkert nu bare for at troll mig selv i fremtiden. Lydeffekt. Ja. Okay. Nå, skal vi tilbage? Ja, skal vi ikke. Jo, så er det nu det store hop. Er du sindssyg ansigtet eller sådan noget? Vi skal lave en ordentlig vej hop. Det er en af slet ikke nok. Jeg har hoppet ud over, jeg har et halvt liv tilbage nu. Dumt. Ja. Vi kan bare få nogle stiger, som du sagde, herind. Så er det nemmere i hvert fald det her, for der skal vi i hvert fald op igen. Jeg må ikke dø. Nej. Jeg vil heller ikke dø. Hvad foregår der? Jeg har gået helt forkert vej. Nej, bare hop ud over, du dør ikke. Nå, nej, men jeg er jo helt, altså jeg er slet ikke deroppe længere. Okay, portalen er gået i stykker. Shit, Mads. Ah, jeg har hjælp på mig. Men det er en af de farligste ting i hele Minecraft, det er, hvis man er strandet her. Det kan man i teorien godt lige. Ja. Hvad kan man egentlig... Kan man tage... Kan man godt... Ja, man kan så. Det er sejt, det her. Skal vi... Hvad? Oh. Hvad du ved? Min skærm er virkelig mærkelig. Au, au, au. Sæt for den, så vi kan komme væk. Au, au, au. Jeg kan ikke lide den der. Go, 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 go. Jeg er virkelig heller ikke. Mads, go. Og så regner det dejligt. Fordi jeg brændte. Nå, slukker man så. Nå, om man slukker den? Nej, er det ikke irriterende, at skal tænde den hele tiden? Nej, slukker man, når, hvis der er ild i en, og det regner. Det tror jeg. Jeg kan da finde ud af det. Åh. Ja, du brænder. Ja, det gør man. Okay. Nå, hvad er den næste mission? Jeg siger, at vi... Hov, vi har ikke noget til at lave bøger, har vi? Det har vi da i hvert fald. Vent, tager vi leder? Vi har flæsk. Ja, vi har ikke leder. Nej, vi finder... Okay, vi finder en ko. Ja, det er missionen nu. Ikke et mål, men det er missionen. Nå, vi har ikke nogen seng. Vi skal også have et for, så. Der var en endermand, der gik helt amok ud i regnen. Nå, sengen er jo... Måtte vi ikke bruge. Nå ja, ja. Det er sandt. Vi skal også have fat på bue og pil. Hey, du der. Har vi ikke string nok efterhånden? Jeg synes, altså, jeg har en bue. Har du? Jamen, den er ved at gå i stykker. Vi skal have nogle ordentlige buer. Der er også en bue her. Har vi ikke... Har du silke på dig? Eller snor, eller hvad det er? Nej. Nix. Så har vi slet ikke været... Hvordan? Nixen. Det er underligt. Det må vi have smidt rundt omkring. Ja, jeg tror, vi har smidt det.